Og denne her, den er til dig, Louise, fordi det kan jo godt være, at Lasse, han ikke er særlig god til at passe svin, men han kan eddermame skrive sange. Og den næste her, den fik os altså på hitlisterne, så I kan jo selv prøve at gætte på, hvem der har været inspirationen til dem. Jeg vil meget gerne synge med, så vil jeg gerne have, hvis I laver et fuldtårs for hårdt i hele salen. Og han er Louise. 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 Som dig. En høstak skal du altid lige vise. Du kan trille, kom Louise, trille en lille tur med mig. Jeg har armen, der kan gribe. Du har smilet, jeg kan lide. Du får bare 10 sekunder, og nu tæller jeg til 10. Så har hun altså bare.